What you're about to hear now is a band called The Very Big Band, the Academy of Music in Esbjerg. Hvor kommer du fra? Her. Somalia. Somalia? Ja, men jeg kommer fra Aarhus. Hvorfor bor du her? Fordi det har taget min opstillelse tilbage. Jeg kommer fra i fængsel. Så nu, det blev smidt ud her. Er det rigtigt, du kender Thomas Helmig? Det har jeg arbejdet hans børnehave i Risgaard, Thomas Helmig og René Toft Simonsen. Deres barn, det har jeg passet dem. Er det rigtigt? Det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Jeg er aarhusianer, jeg er østjyde. 16 år østjyde. Du taler jysk. Jeg hader københavner. De snakker meget østjyde. Jeg kommer fra et smileby. Kærlighed, kærlighed, hvad du vil. Jeg kysser dig. Jeg er super spændt på at skulle spille for dem. Se, hvem det er, der kommer, og hvordan de reagerer på det, vi har med. Det er dejligt, at der kommer nogle danske fra jer og spiller musik og går nogle ting for os. Ja. Det er vi glade for. Ja. Meget. En af de studerende, som er med til koncerten, har rødder i Israel og har skrevet et nummer, som han har givet en titel på hebraisk. Men så sad vi og snakkede sammen i går aftes, og sådan, lige pludselig kommer ind, og så siger han til mig, at når du skal præsentere mig i morgen, så skal du kalde mig for Hans Jensen. Og sådan den der oplevelse af, lige pludselig kommer det tæt på, at der er nogle konflikter i verden, som egentlig ikke har noget med os at gøre. Næste komponist til møde er Sissel. Hello everybody. I have written a song about the feeling of when you're in a hopeless situation, and trying to describe the feelings that you may have in this situation as almost burning inside. Langsomt går jeg tøvende, ensomt uden mål, tom og grædende, tvivlende. Hjert banker for her. Jeg har smaget danske pølser, jeg har smaget danske kort, jeg har smaget danske bier, jeg har smaget... Alle det har jeg smaget. Så hvorfor jeg skal gå nu, og danske folkeparti og politikere beslutter nogle dårlige oplysninger og siger, nu 2 gange kriminalitet, så det er ud. Det er ikke nogen verden, der går det. Men kan jeg ikke se der, hvor du bor? Ja. Her bor du? Ja. Jeg kan se, der er 3 senge herinde. Ja, det er 3 senge. Så det er meningen, I egentlig skal bo 3? Men den skal ikke bo, kun 2 personer. Okay, det er da også rigeligt, hva'? Ja. Har du kun 1 skab? Ja. Kan du godt tage ind til København? Ja, det kan jeg godt tage okay. til København. Men det mister transport og sådan noget. Det tager lang tid. Jeg har haft det 10 år nu.
Så jeg har ikke set ham 3 år i fængsel, og jeg har siddet i fængsel. Hvor sad du i fængsel hen? Jeg har siddet i Horsens, og så bagefter Vestre fængsel. Hvorfor sad du der? Det ved jeg ikke. Det er nogle folk, der... Og så her for kongefamilie. Dronning Margrethe, det eneste jeg elsker i Danmark, det er kongefamilie. Ja. Kongefamilie. Dem kan du godt lide. Meget. Remains the same. The rivers keeps on flowing. The waters will change again. Nå, hvad synes du om at være her? Det er da meget nyt, spændende at få lov at se det. Man hører en masse om det, men man ser aldrig rigtig nogle billeder. Nej. Og ja, det gør jeg så ligesom nu. Og ja, det ved jeg ikke. Mit billede af det er måske lidt mere sindssygt, end jeg havde regnet med. Er det rigtigt? Ja, det tror jeg. Så her det lukket afdeling. Sissel. Okay. Her det lukket afdeling. Det er ligesom fængsel. Have you been over there? I've never been, No. fortunately, but a lot of my friends are there. Really? And they told me it's just hell. Hell is hell. No minus, no plus. Hvorfor er den helt lukket? Ja, fordi det er nogle folk, der undersøger, at det rigtige, der kommer fra det land, det siger. Okay. Sådan nogle ting. Det Så det er nærmest et fængsel, det der, ikke? Ja, det er nærmest et fængsel, og det er ikke nogen, der laver. Hvis det er nogen, der laver ballader, der kommer herind. You are standing right now between hell and heaven. Anytime you could fall down to the hell side. Yeah, but people, they have frustration, you know. Folk, de brimere, nogle folk, der psykiske lidelse. Are you happy, Obama? I'm very happy. Oh, my goodness. Did you like the concert? Ja, det er rigtig godt. Tusind tak for i dag. Det er rigtigt, det var dejligt. Det var rigtig dejlig musik og smukke piger. Jeg kan godt lide, at de ikke kan holde ud og se 4 arbejde. Thanks. You have to help them. Oh, I love you, Esbia. I love Esbia. Esbia! Long live Esbia! Long live Esbia! I love Esbia. I love homies. Esbia. This is from me to you.